Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. Det er noget af en lidt anderledes location, det her må man sige. Jeg sidder på gulvet i min stue, mit værelse. Jeg skal til at pakke. Ja, I hører rigtigt. Jeg skal nemlig til Rodas. Wow! Og lige nu der er klokken 19:31, og vi skal altså køre her hjemme fra klokken 3 og hen til Billund Lufthavn. Og så mener jeg, at vi skal flyve klokken 6 eller et eller andet. Så det bliver mega spændende, og jeg glæder mig så meget, fordi nu er vi jo gået ind i oktober. 13. oktober er det for mig lige nu, når jeg filmer. Fredag den 13. Det begynder virkelig at blive koldt i dag, har det regnet rigtig meget. Jeg har haft motionsdag, det har været forfærdeligt. Det er virkelig fedt tidspunkt at rejse på, fordi at så kommer man lige væk fra det kolde her i Danmark. Så jeg glæder mig så meget til at komme afsted. Og jeg tænker selvfølgelig, at jeg lige vil vlogge en bitte smule. Max vlogger også hele turen, så det kan I selvfølgelig også se. Men jeg vil lige filme, at jeg pakker, fordi det er rigtig mange, der interesserer sig i på min kanal i hvert fald. Og så filmer jeg i morgen tidlig, når vi skal mod Billund Lufthavn, og når vi lander på Rodas, i Rodas eller på. Så jeg tænker bare, at vi skal gå i gang. Jeg vil lige sige, at lige nu der sidder jeg altså på en masse Shein poser. Og det ved jeg godt, der selvfølgelig ikke er særlig mange, der vil se sammen. Men det kan jo selvfølgelig ikke være en hemmelighed for, at jeg har bestilt på Shein før, og det har jeg et par gange. Der er jo smart lynlås i sig, og det gør vi så sådan, at det ikke er så krullet og sådan noget. Det gør også bare sådan, at man bare får bare lidt mere plads i sin kuffert, vil jeg nok sige. Jeg har, som I nok kan se, har tømt nærmest halvdelen af mit skab for at toppe, og jeg ved ikke hvad, fordi at, det er jo selvfølgelig det, jeg kommer til at bruge allermest. Jeg tror, det er lige nu, at det er sådan 27-30 grader, jeg ved ikke helt, hvad det er. Jeg har ikke helt selv tjekket, men jeg føler, at jeg har hørt min familie sige 30 eller noget. Så jeg tænker, at vi skal finde en masse fine toppe. Jeg har først og fremmest den her, og jeg synes bare, den er mega sød, så den skal vi selvfølgelig have med. Vi skal lige tænke os om her. Vi skal også prøve at make outfits til den der top. Der kan man jo faktisk lidt style med alt. Sådan en her sort, lang, stram nederdel, jeg har. Den kan man godt style med, tænker jeg. Så den tænker jeg i hvert fald, vi også tager med. Jeg har også den her lange cowboy nederdel med et slis heromme. Og den er jeg altså bare mega glad for. Okay, maybe er lidt bit too little. Hold da op, too little armer lidt. Jeg ved ikke, om der kommer kommentarer på den her video, hvis der gør. Så kan I jo lige skrive, om I har været ude at rejse i år, eller om I skal. Det er da ret sådan spændende at høre om. Jeg har min kuffert her. Okay, den var tung. Nå, så tager vi lige lidt flere toppe. Vi har den her. Den er måske lidt krøllet, men det er lige meget. Toppe, de fylder ikke særlig meget, som I kan se. Der kan godt komme mere i. Men den her, den er så sød. Selvom den er meget cropped. One of my favorites. Så den skal selvfølgelig også med. Nå, så har vi lige et par flere toppe her. Den her, det er sådan en hvid, fin tube-top. Den fylder heller ikke noget som helst. Så den tænker jeg også bare, at vi tager med. Og den samme tube-top har vi også bare i sort. Den tænker jeg også, vi kan med. Nå, så har vi noget blåt tøj her. Vi har sådan en her, som er sådan en, man tager over her. Den fylder heller ikke rigtig noget. Jeg tænker, at vi går efter det, der ikke fylder så meget, fordi så kan vi få mere med. Jeg håber virkelig, at der kommentarer på den her så. For så kan I også lige skrive, hvordan I har det med at flyve. Om I sådan er nervøse sådan med at flyve, eller om det er sådan, er I det, eller er I ikke. Så har vi lige et par helt basic toppe. Vi har en i sort, og den samme har vi også i hvid. Og det er jo dejligt. Dem skal vi også med selvfølgelig. Så tror jeg, at vi siger tak til den her pose, og tager en ny pose. Den her. Den er meget sød, men den er lidt stor herovre. Men det går nok. Vi tager den med lige her. Så har vi også sådan en her helt normal en. Den er meget kort. Så den kommer man nok ikke til at bruge. Vi har den her. Nu når vi snart til vej i sende med de her toppe, tror jeg. Ej, vi har også den her. Den er ret cute. Den er også basic igen. Det er sådan bare sådan en her. Godt, så pt. Ser min kuffert sådan her ud. Så skal vi have den her hvide, lange nederdel med, og det tænker jeg er den sidste nederdel, vi tager med. Jeg har også bare taget altså hele mit klædeskab med. Det var måske ikke så smart. Nu er hele kufferten basically faktisk fyldt. Det er ikke så godt. Vi skal også have nogle underbukser og strømper. Vi har en klump her. Dem tager vi lige med i hvert fald.
mig, der bare ikke ved, at man bruger sokkersuppe. Men hvor skal jeg have min sko henne? Jeg har ikke plads. Måske jeg også har overdrevet lidt med toppe. Jeg ved ikke helt. Kan man ikke presse de her underbukser fyldt ind? Så har vi lige sådan et lille bitte hul her, hvor jeg lige tænker, at jeg får nogle ting i. Jeg har shampoo. Det tror jeg ikke, jeg skal pøste med. Så har vi tamponer og trusseindlæg. Det kan heller ikke være der. Måske jeg har pakket lidt for meget. Og jeg er ikke engang færdig nu. Jo, okay. Det kan måske være der. Okay, jeg skal se, om jeg kan lukke. Jo, det er så fint. Det kan jeg godt. Det er okay. Det går. Og det værste er, at jeg mangler stadigvæk sådan en sokker. Og jeg mangler også bikini. Så har vi lige en bikini her. Den er meget basic. Så har vi et sæt. Sådan her. Bikini overdel, tingest. Og en nederdel. Det krøller vi også bare sammen, det er okay. Jeg kan godt lide at variere min bikini her. Jeg pakker sidst alt for meget. Vi har en her, sidder her, tingest. Den tager vi også. Jeg skal også have toilettaske med. Jeg skal også have den her top med. Oh my god, det er en vigtig top, den har jeg glemt. Jeg har også nogle kjoler. Det er helt hårdt. Shorts, lyserøde solbriller, blå solbriller. Det bliver helt hårdt ud. Jeg skal også have en taske med, tror jeg. Jamen, kan det ikke være? Hej. Nu lukker jeg døren. Ikke med nye sko. Hej, også til dig. Du kravler i min kuffert. Okay. Så kom du også der. Ja, så men vil du gerne have hjælp, eller hvad? Ej, det kan sagtens være her. Nej, jeg ved ikke, hvad du snakker om. Nej, sagde jeg. Jo, sagde jeg. Nej, forstår mig ikke værre. Vi kan ikke nå forskel. Nej, vi kan ikke få det ellers, så det er spurgt. Undskyld, Leila. Au! Ej, replay. Au! Au, au, au. Jeg må se. Hallo? Ja, jeg lytter. Er det cute, hvis du er blå, så er jeg grå? Og jeg skal også have sko med. Au, hørte du det? Nej. Ej. Du så det godt. Hvad? Ej, hjælp mig. Hvorfor skal jeg være? Jeg hænger fast. Det var så lidt med hjælpen. Du lytter alligevel lidt til mig så. Skat. Det er okay. Jeg er ikke sur på det længere. Og nu ser min kuffert altså sådan her ud. Og der er sådan plads til min... Wow. Og der er plads til min toilettaske. Hvilken er pænt? Nej, det kan I ikke svare på. Jeg tror, jeg tager en grøn med. Og jeg skal have rigtig, rigtig, rigtig meget makeup med. Men jeg tager også lige... Wow, hold da op, den var blivende. Jeg tager også lige den her børste med. Men jeg piller meget i min øjenpunktion. Hvis man rigtig trofast følger, ved man det vel nok godt. Men det er ret dejligt at pille af igen. Men den er god, selvfølgelig, altid. Men det tænker jeg egentlig bare var alt. Nu rammer klokken også 20:31. Og så tænker jeg bare, at vi ses i morgen. Klokken 2:30 eller 3, når vi skal køre mobilen. Så godnat herfra. Godmorgen. Jeg er forfærdelig træt. Jeg blev lige vækket op med mega høj musik. Og jeg ved ikke hvad. Klokken den er 2:40. Og vi skulle faktisk have kørt... Eller nej, vi kører om 20 minutter, og jeg har gjort ingenting. Jeg har stadigvæk hyggetøj på. Tak, det behøver du så ikke lige at gøre det der. I dag skal vi ud at rejse. Altså, jeg tror ikke helt, det er gået op for mig endnu. Jeg lukker kufferen derovre om lidt, og så kører vi mod Billund Lufthavn. I lufthavnen, og vi har fået overstået alt det kedelige, og nu er vi nede til shopping. Klokken er 4:53, og vi skal flyve klokken 6. Jeg tænker, vi står her og prøver parfumer klokken 4:53. Ja, det er godt nok mærkeligt. Vi border nu. Vi border. Og klokken er... Jeg kan godt lige lave klokkestatus. Ja, 05:47. Klokken er 05:47. Vi flyver klokken 06:15. Så nu skal vi ind i flyet. De andre går foran. Yay! Og så, Rodos, see you soon! Vi sidder i flyet nu. Max, han sidder nede på 8 pladser længere nede. Han sidder langt væk. Leila, er du klar? Jeg er så klar. Så
er vi på Rodos. Status er, at vi står og venter på vores kufferter. Indtil videre føles det ikke så mega varmt. Vi håber, det bliver varmere, og vi håber også, at det bliver skyfrit, og solen kommer op, fordi at ingenting er der lige nu. Det er lidt overskyet. Det er lidt overskyet, og solen er der ikke rigtigt. Det er 24 grader, og det er okay. Vi skal bare have vores kufferter og møde en bus, eller en eller anden, hvor vi tager. Så vi nåede lige hen til det her rullebånd, og så kom alle kufferter. Og den eneste, vi mangler, det er min. Jeg skal sikkert stå her og vente i 2 timer om at få min kuffert, som faktisk er den vigtigste kuffert, føler jeg. Vi er på hotellet, og lige nu der er vi på vej til vores værelse. Vi har nummer 514. Klokken er 11:27. Hallo, welcome. Thank you. Og det er kun mig, Mili og Fars værelse er klar. Max og Lejles værelse er ikke klar. Så vi kommer ind, og her har vi et badeværelse. Wow! Det er meget fint. Det lufter meget godt herinde. Så kommer vi ind, så er der en dobbeltseng. Ej, det er pænt. Og en enmandsseng. Og det spændende er det hele. Der er nogle seng. Ej, det er virkelig fedt. Ja, det er virkelig fedt. Oh, so beautiful! My wow. God! Det er lækkert. Ej, det er så lækkert. Wow. Det er sådan, så mangler vi bare varmen. Som I kan se, så er det mega lækkert vand, og jeg har selvfølgelig også lige været i. Som I kan se, så har vi lagt med poolen hele dagen, og nu er vi nede ved stranden. Leila og far, de er lige i. Vandet er virkelig lækkert, men stenene, de er lidt, de er lidt hårde. Jeg har fået sol for første gang. Det er ret stort. Så nu står vi egentlig bare her og hygger ved stranden. Det var egentlig bare alt for den her vlog på Rodos. Jeg har altså ikke filmet alle dage, så vloggen går altså videre på både Max og Moody og Truckers kanal. Så det kan I godt glæde jer til. Og så håber jeg bare, at I får en fortsat god dag. Og så ses vi bare i næste video eller vlog, hvad det nu ender med. Hej hej!